240 fantastisk flotte veteranmotorcykler på parkeringspladsen bag rådhuset i Skagen. ...2007-udgaven af Skagenløbet havde i år som startsted Skagen. Det plejer ellers være her, at løbet det slutter. Det var ikke alle maskiner, som var lige villige, men i gang, det skulle de. Om 5 minutter til at starte det 42. statsløb. Løbet er der 240 målcykler. Så spændende fra 1934 og bagud. Det vil sige, at de yngste af de ældste er fra 1914. Og som sagt, de yngste er fra 1934. Løbet er delt ind i tre stykker, tre dage. Og i dag starter vi, som sagt, her med Skagen. Så vores første stop, det bliver i Frederikshavn. Derefter glider vi videre til Aalborg, hvor vi har frokostpause. Og videre sydpå til Viborg, hvor vi drikker efterårskaffe. Og så lander vi i aften i Herning. Så er der ikke mange sekunder tilbage, før det går løs. Den herre, som vi ser, der står deroppe i en flot indian vindjakke, det er løbets leder, Lars Sørensen, står for det fulde ansvar af afviklingen af løbet. Ja, så ruller den første ud. Det var den lille 214 som vi fik. Den er 200-motor. Vi siger tak for i år, og på glædeligt gensyn i år 2008. God tur!